Paul Thomsen, dås med dyrene. Anden afsnit. Klip. Dag og velkommen til dås med dyrene. I dag skal jeg fortælle lidt om, hvordan man sprøjter blomsterne, så de ikke får det der, man kalder for mier. Kom. Kom. For eksempel den her. Et år. Nu kan jeg lige prøve at plukke blomsterne. Her, jeg tror det var for et par år siden. Så blom bladet her, ikke også? Det var simpelthen så fuld af orme. Så jeg tog den her. Og gjorde simpelthen som en mand. Væk med jer. Væk med jer små kryb. Og så ved du hvad så? Det er rimelig effektivt, hva'? Det er rimelig effektivt, ja. Det er det nemlig. Og men det er vigtigt, at man, pumper. Nu skal jeg kratte ned ved ski igen. Og kan du så tage pæn? Jeg kan ikke rigtig holde mig. Så ved du hvad så? Så kom. Okay. Jeg skal lige også tage den her også. Så er det det samme. Du kan da se her. Her. Nu gør jeg noget. Stop. Der. Der er hullet. Kan I se det? Ja. Ja. Og det forstår jeg også lige. Sådan. Kom. Kom. Og kom. Kom. Jeg har det lovet. Vi tager senere, ikke også kommer med. Jeg har lovet at fortælle jer, hvordan det her det vokser. Det er rigtig svært at gøre sådan, så de her de vokser simpelthen så store her. Du kan se, det er den fine i den her, ikke også. Den er vokset. Vi hjælper at gå og snakke til dem, så sådan, hej små blomster, hvordan går det? Så plejer de at svare igen, men de generer det. Ja, de har fået halsbetændelse. Men nej, dikke. Så skal der ikke gå bid? Nej, den, skal bid? Den kan godt spise dig, eller hvad? Nej, det kan den selvfølgelig ikke. Jo, det man skal gøre for, at de bliver så store her. Vand den lidt. Vand den, og vand den, og vand den. Og lad regnen falde, vand den. Nu vil jeg vise jer forret. Dumme kameramand. Jeg skal fortælle noget vigtigt. Kom. Kom. Du må ikke se, hvor der ligger der. Kom. Kom, pause. Følg mod den. Jo. Nu er min kameramand væk igen. Han forsvandt i pausen. Nu vil jeg gerne vise mit får. Han er nemlig blevet lumtid. Det betyder kom. Hvad? Kom for. Hvad? Nej. Nej, det må du ikke. Det må du ikke. Fåret har det, man kalder pest. Den har simpelthen det, at når et får bliver sygt og får det, man kalder fårpest, så tager den pølsen. Nej, hvad laver du? Nej! Jeg kaster den her bold på den. Kom for. Er du så færdig? Jeg kører, hvad der skete med får her i dag. Der skulle have vist jer nogle tricks, sådan den kunne. Den har nemlig været med i cirkus Bindevejs. Kom så.